Hej alle sammen. Så er det onsdag. Ja, det er onsdag. Og ja, det er morgen. Jeg har redigeret videoen og sat til uploading. Jeg sidder bare og venter på, at jeg skal i skole nu. Der er en lille halv time til, at jeg skal med. Ellers så står den bare på at skulle lave på noget aflevering i dag. Hvor jeg skal designe en brochure, jeg skal have lavet en fremlæggelse, og det skal faktisk være en videofremlæggelse, det skal jeg lave med kameraet. Og så ved jeg ikke rigtig, hvad der er mere. Jeg er faktisk voldt træt i dag. Min krop, den gad ikke lige at fungere, da jeg stod op. Eller? Jo, men jeg kunne godt lige have sovet lidt længere. Men ellers, design, ja, eller jeg har, hvad har jeg i dag? Ja, matematik, design, nej, matematik, dansk, og så fire designtimer. Så det kan være, at jeg viser jer noget for designtimen. Det er nok det mest interessante, I kan få at se. Så følg med og se, hvad der sker i dag. Hej. Nu skal jeg sidde meget lavt på min stol. Sådan der. Hej. Så jeg er kommet hjem. I så lige over og hente noget mad. Jeg skal lave fremlæggelse, eller jeg skal lave brochure. Så skal jeg forberede, så jeg kan fremlægge. Det skal afleveres på video. Og jeg skal have lavet noget video til Nordic Open. Så i dag er en dag ikke så interessant. Men det kunne være, der skete et eller andet. Så følg med. Nu skal I bare se løjer. Nu skal jeg vise jer, hvad jeg bruger mine timer på. Okay. Det jeg skal i gang med nu, det er at lave lektier. Men jeg tænkte lige, hvorfor ikke bare vise jer, hvad det er, jeg laver. Det er den brochure, som mig og mine venner er ved at lave. Det er en kampagnebrochure til hjælp med at stoppe spritkørsel. Den er nice nok indtil videre. Så vi stadigvæk mangler tre sider. Det her, det er den forreste side af brochuren, kan man sige. Så er der også en bagside, hvor vi har nogle fakta, der skal ind og sådan noget. Jeg tror måske, den er inde her. Jo, der er blandt andet den der med fakta der. Og det er nice nok. Men nu skal jeg fikse det her og lave det, så ja. Det vil jeg komme til at bruge noget tid på nu. Så må vi se, hvad der sker bagefter. Hej, hej. Seriøst, hvor er Pjavn? Hvor er Pjavn? Hallo, er der nogen, der har set Pjavn? Dreng, er der nogen, der har set Pjavn? Ja!
Ja. Så. Hej. Hej. Hold det kæft, mand. What? Hvad var det? Han ramte faktisk. What the fuck, mand? Ja, I guess. Kommer vi med? Ja, det gør I nok. Er der flere fans? Han er gået. Virker, han er gået. Wow, fans! Hej, fan! Hej alle sammen. Så det skete sådan, at jeg slet ikke kom i gang med at lave den brochure. Helt. Fordi inden da, så gik jeg lige hurtigt over at spise sammen med drengene. Jeg kommer ud fra maden, hvor der står to drenge, og åbenbart har spurgt, om de kendte Pjavn, hvilket de så til tilfælde faktisk lige præcis havde fået fat i nogle af mine venner, som vidste, at jeg var Pjavn. Og så mødte de så mig, og vi hilste, vi sagde farvel. To sekunder senere, så kom de faktisk over og stod og spurgte folk, om hvor det var, jeg boede. Og der fik så videre, jeg boede deroppe, og de, så kom der en op bank på og sagde, at der er to drenge, der gerne lige hilse på mig. Så kom jeg ud, og det var det samme igen. Jeg hilste på dem, sagde god dag, jeg gik ind igen. Bagefter gik der ikke andet end en 5 minutter. Så kom de andre drenge hjem for at spise, sagde, at der har lige været to drenge at sige hej og sådan noget. Cool. Så siger de, så siger jeg, står der lige pludselig, at dem der står udenfor, så står der lige pludselig 5 drenge udenforan. Og står og råber og pjerner og pifter op det. Pjerner, det hører, han bor og sådan noget. Og vi tænker, vi skal sgu lige trolle dem. Så det vi vælger at gøre, det er, blandt andet at min vindue er åben, så står der, han tager min maske på og går over og står og vinker til dem. De tager billeder af ham og sådan noget, det er ret sjovt. Så tager han den af, og det udvikler sig bare, bliver vildere og vildere. Det bliver bare til sindssygt, at de står og kylde grænkævne op i min lejlighed og sådan noget. Det var ret voldsomt, det var lidt mærkeligt, meget specielt. Nok meget irriterende for de andre, der boede tror jeg, rundt omkring i, fordi der kom rigtig mange fra college og kiggede på, hvad fanden det var, der skete. Der var meget, så mange, der stod og råbt. Så undskyld til jer, som blev irriteret over det. Ved hvad, jeg har ikke mere for jer i dag. Jeg er i gang med at lave brochurer fuldt ud over. Fuld hammerpedal i gang. Så tak fordi I gad at se med. Og vi ses i morgen, hvor jeg skal have intet, men jeg skal have lavet nogle videoer. Jeg skal faktisk have lavet hele 2 videoer i morgen. Ja. Så ses.